Hallo? Hallo, hvem er du? Er det Bettina med? Det er veninde. Undskyld, hvem er du? Ja, du vil endelig dit med. Ja. Og ude af hus, eller hvornår? Eller i morgen, eller hvornår? Det har jo man siger, det skal Bettina med. Hallo? Hvad kan jeg hjælpe? Med ude af hus, eller? Ja, men vi brænder ikke ud. Hvad siger du? Vi brænder ikke ud. Altså, vi kommer ikke med mad ud af hus. Jo, vi sagde jo med ude af hus. Ja, I bestiller og kommer I henter det. Ja. Vi kigger nu, så vi aftager, hvornår du kommer og henter. Ja, hvad skal du have? Har du med nye kort, så du kan kigge på, hvad du vil have? Jamen, jeg har min nødkort, men altså... Ja? Jamen, hvad skal du have? Vi har mange forskellige ting i menu. Jeg har forskoler, og jeg har rejer, og jeg har... Er det dig, der skal bestille mig, eller mig, der skal bestille mig? Det er dig, der kan bestille mig. Jeg skal ikke bestille mig, Det er ikke mig, der skal bestille mig. Så hvad ved du? Det er jo ikke mig, der ringer til jer. Nå, det er ikke dig, der ringer til mig. Det vidste jeg ikke, fordi jeg tager telefon. Men jeg ved ikke, hvem der ringer til mig her. Det er mig, der serverer mad herude. Nå, okay. Jamen, jeg skal ikke have noget, desværre. Nå, okay, så tak. Ja, sådan tak. Hej.